slutte sammen. Vi skal hen Freja. Det blev lidt sent i går. Jeg tror, vi var hjemme klokken. Var det halv et? Jeg er rimelig bombarderet i dag. Men skal vi se, vi har det helt med. Det har jeg. Lad os komme ned og så tage bussen ind og hente hende. Den lille brud. Jeg havde lige lyst til at sige, at I skulle huske at købe billetter til Guldtuben, hvis I ikke havde det. Men så blev de udsolgt på, jeg tror det var sådan noget, 8 minutter eller sådan noget. De lige åbnet op for det i dag, og så er de allerede udsolgt. Det var hurtigt, hva'? Så det er jo et kongeligt teater, så vidt jeg læser, kan der være 1700 mennesker der omkring. Det bliver fedt. Jeg glæder mig til at se, hvordan det kunne foregå i år. Der er vist lidt flere penge at gøre godt med, har jeg hørt. Plus, at det bliver sendt nogle flere steder. Jeg ved ikke, hvad der er offentliggjort endnu, så jeg gider ikke at sige noget. Men det kunne være, at man skulle løbe op på scenen og ødelægge. Stop, Kasper. Nå, men vi er stadig på vej. Desværre kunne jeg ikke nå at få billetter til Guldtuben. Men det har jeg. Hey, okay, prøv lige, sorry, jeg sagde, jeg svinede jer, eller sådan, man lidt, kan I ikke lige gå ind og stemme på mig? Som vores stjerne, nej, det jo burde jeg egentlig ikke, min, nej, det skal vi stå der et eller andet. Nå ja, det har jeg allerede over. Ej, stem lige på mig. Det her gorillapot-lort, ikke? Det er fandme livsfarligt, mand. Altså, jeg har givet 1000 kroner for den gorillapot her i alt, med det her ballhead, der også er på, sådan et, så jeg kan rykke det. Og det er dem, der ligesom holder det her. Men de falder konstant af, altså. På et eller andet tidspunkt, så taber jeg hele mit kamera på grund af de her lorte her. Fordi de bare er blevet løse i benene og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg skal købe ellers, fordi jeg elsker det der med, at jeg ligesom kan holde den, og jeg kan sætte den overalt, og jeg kan holde den, og han længere væk og sådan noget, det er pissegodt. Men altså, de her ben her, de er simpelthen for livsfarlige, mand. Mit kamera, det kan... En eller anden dag, så taber jeg, så smadrer jeg objektivet eller et eller andet, og kameraet. Så hvis I kender et eller andet, man kan bruge noget lignende, jeg kan godt lide det der fleksibilitet, der er i det. Så ja, må I lige prøve at skrive noget i kommentaret. Og vil jeg se på noget øje eller sådan noget, fordi det her er simpelthen for livsfarligt, mand. Jeg falder konstant af hver dag, der popper der en af de her ud. Bare lige så alle med, hvad fanden jeg snakker om, så det er dem her. Den her, hvor man egentlig ligesom, så kan jeg holde den, have kameraet op på, og så kan jeg holde den. Hej. Ja, så kan jeg sætte den over det hele, fordi det er så fleksible. Men det er de jo så ikke alligevel, for de falder af. Nu kommer vores bus. Jeg snart mok over det her kamera, der er begyndt at gå over på autofokus eller manuel fokus hele tiden, når jeg skal køre med autofokus for at kunne følge med. Men det bliver med at hoppe over på manuel fokus, hvis jeg lige har slukket det. Sådan, ved det ikke, som om det som om, at nogle gange gør den det, andre gange holder den sig på autofokus. Så jeg skal lige finde ud af, det er som om det er efter, jeg skifter objektivet, så jeg ved ikke, om det er fordi, den tror, jeg vil bruge det. Jeg aner det ikke, det er fordi, man nok har stillet fokus. Ja, det må jeg lige gå ind og tjekke noget om. Og nå, men vi er på vej over for at hente Freja nu. Vi er i bussen, som I kan se nok. Med mindre I er blinde og døve. Så er Freja blevet hentet, nu går vi lige ind i Lidl og finder, om vi kan finde noget aftensmad til i aften. Ja, det er egentlig planen. Finde noget mad. Klokken den lige nu halv lige, og jeg har redigeret en video. Det er filmet med soda, og jeg har redigeret den ene, vi har filmet to. Så jeg har redigeret den der sådan rimelig kort. Det er sådan lidt at lægge sådan en video op, det tænker jeg sådan den ene gang, det er tre gange, der er to minutter. Det er sådan, men den er meget sjov, synes jeg, så den skal op på Spørg Kasper her en af dagene. Ja, og så skal jeg lige begynde at redigere lidt mere på Pokémon-videoen, vi har filmet lidt af, og så den anden. Så skal jeg skrive noget, og ja, jeg tror bare resten af aftenen bliver foran computeren her, men nu må vi se. Og altså, jeg har fået redigeret en del, også Pokémon Go-videoen af det, vi har filmet indtil videre. Men jeg vil egentlig bare slutte vloggen af for i dag. Jeg tror, den gik ud for strømmen og kun 3% på. Jeg vil slutte vloggen af her for i dag. Jeg har fandme ikke ud at gå den i to dage nu. Det er... Okay, vi er gået den i forgårs, men ikke særlig meget. Det er satme skidt.
Jeg skal lige følge op på, så jeg ikke snakker bagud. Men vi ses, ikke? Jeg håber, I er nødt til at se med. Vi ses i morgen. Hej.